Kan man få et stykke med far? Ja, det kan du tro. Du kan få ham lige som du vil have det. Jeg gik ud på toilettet for at lave en ordentlig gang pølser. Og du kan tro, de små banditter, ja, de skal ud med følelser. Jeg bankede på døren for at komme på toilettet ud. Men for fanden, der var optaget af ham den fede Knud. Der var optaget, da jeg skulle på toilettet. Oh yeah. Knud han var derude. Ja, jeg skulle have lidt trykket. Okay, lad os tage det lille level ned. Knud, du tog min toilettet. Jeg skulle bare skide. Hvordan kunne du gøre det mod mig, Knud? Knud, da min lort, den skulle ud. Og min tarme var fyldt med alt den lort. Al den lort. Der var optaget, da jeg skulle på toilettet. Oh yeah. Knud han var derude. Ja, jeg skulle have lidt trykket. Få sådan en hund til at holde kæft, det gider ikke det der. Jesus, band. Det er Knud, dit fede svin. Nu skal du fandme få nogle tæv på det der. Der er ikke mere toiletpapir. Og nu skal du fandme have nogle vang. Den er dit fede svin. Så er det mig der. Nej, hvor er vi dit svin, du har ikke mere toiletpapir. Du skal op for noget. Ja. Da jeg skulle på toilettet. Oh yeah. Knud han var derude. Ja, jeg skulle have lidt trykket. Jeg sparkede på døren, så den kunne lukke op. Jeg kom ud på toilettet og så Knuds nøgne krop. Jeg kiggede derud, men han var ikke på toilettet. Han stod i brusebad og rev sig i krebinetten. Der var optaget, da jeg skulle på toilettet. Oh yeah. Knud han var derude. Ja, jeg skulle have lidt trykket. Den fede pikkemand, man altid slikke kan. Tak skal I have! Det har været super nice publikum. Hey Blondie, vi ses på onsdag. Hvad med det møgsvin, der har parkeret sin Citroën Berlingo foran mit møgsvin? Undskyld, det er mig. Hård proces.